største udfordringer for de danske borgere, det tror jeg er, at de redskaber, de har derhjemme og når de har fri, de er meget lettere at bruge og meget mere effektive på mange måder, end de redskaber, de har, når de går på arbejde. Altså tænk bare på intranettet i en mellemstor dansk virksomhed, sammenlignet med Google, når man sidder og leder efter et eller andet. Så jeg tror, det største problem, den største udfordring er simpelthen at få redskaberne, som fungerer fra nettet, og som vi kender i forvejen, og som vi har øvet os på, at få dem ind i vores arbejdsrutiner og vores organisation. Ja, jeg ved faktisk ikke rigtigt, om der er noget, de danske borgere de skal kunne. Jeg tror, at der er nogle muligheder, som de danske borgere de skal have. Altså i stigende grad skal de have mulighed for at være kreativ og være innovativ og skabe og deltage, også i sådan digitale miljøer. Og der tror jeg igen, at den største udfordring, det er i virkeligheden, at vores organisationsstrukturer, vores hierarkier og de institutioner, vi færdes i, de er skabt under industrialiseringen, og de trænger til at blive støvet af og digitaliseret nok i virkeligheden mere, end borgerne gør.